Hej og velkommen til den nye dag her i mit liv. I dag er det søndag, og ja, jeg har næsten lige været i bad for første gang med sådan noget kort hår her. Og det var faktisk dejligt. Det var faktisk hurtigt overstået, det der med at vaske sit hår, skylle sit hår og sådan noget. Så det var ret fedt. Og når jo, og så har jeg også jeg har fået gang i min iPad for første gang i mega lang tid, kan I se her. Den er lige ved at sætte op, det skal til at sætte op, det til, kan I se. Men det er ikke fordi, jeg skal bruge den selv. Det er fordi, jeg gerne vil prøve at sælge den nu, når jeg også skal prøve at sælge mit tastatur. Så jeg kan lige så godt også prøve at sælge min iPad, fordi så er den ud, så er den ude, ude af verden. Så den har ligget til opladning hele natten og hele aftenen i går, da jeg redigerede og sådan noget. For at komme til at tænde og sådan noget. Så det tog godt nok lige sin tid, men det var godt nok også. Jeg har så kun godt nok sådan brugt den. Sidst jeg brugte den sådan rigtigt, det var inden jeg tog på coronafri herhjemme med min mor. Så det er alligevel over to og en halv måned siden eller sådan. Det er i hvert fald lang tid siden. Så der kan den godt nå at løbe mega meget tør for strøm. Så ja, men jeg har fået, ja, jeg har jo været bad og sådan noget. Og så er det jo søndag, så her senere i dag, der skal vi ned til min efterskole, og så skal jeg tilbage der til lortinternet. Og så skal vi også have støvsuget min stationære computer i dag. Og så få støvsuget den der blæser, der som der sidder, som man kan se nemt og sådan, fordi det er den, der larmer og sådan, når jeg tænder den. Så virker det forhåbentlig, ellers er blæseren der ved stykker. Men vi satser kraftigt på, at det er bare en støvsugning, der den trænger til min station, altså mere. Men jeg skal nok have morgenmad her lige om lidt. Jeg skal have resterne fra pizza, vi fik i går, hvor det var. Nej, i lørdag. Hvad? Nej, nå, men jeg skal i hvert fald pizza til morgenmad, så velkommen til en ny dag her i mit liv. Se Buller, hvor han ligger og hygger sig. Han ligger bare inde i hjørnet og så med dynen og så putter. Buller! Hej! Hygger du dig rigtig godt? Ja, du gør. Ja, yeah. Nå. Ja, det er nu også hyggeligt. Så har jeg fået spist morgenmad, og det var mega lækkert. Og det, ja, jeg vil altså opdatere alle mine spil på min iPad, kan I se, fordi at den skal jo sættes til salg, så det kan jeg lige så godt gøre nu, og så nu stiller jeg den her bagefter eller sådan noget. Men nu skal jeg til at se noget YouTube, kan I se her, der er fra Benjamin Menagel, Max Münster, Rebecca, Rasmus Brohave, Gex og Robin Samse. Så de videoer skal jeg se nu. Så har jeg fået set nogle af de der YouTube-videoer, der er jeg nødt kun at se sådan to videoer eller sådan noget, så det, jeg mangler lige at se tre videoer mere eller sådan noget, så det er lidt irriterende, men vi skal tage os afsted nu imod Elgiganten og så løbe styr og sådan noget, og jeg har fået nulstillet min iPad, så det er dejligt nok, så den skal bare være her hjemme med min mor, og så sætter hun den sikkert til salg i løbet af dag eller sådan noget, så nu, vi ses, når jeg kommer ud i bilen. Så er jeg kommet ud i bilen, og vi er på vej til Aalborg, og vi lige skal en tur i IKEA først, og så, når vi har været det, så skal vi jo ned til min efterskole, og så skal vi have støvsuget min computer. Jeg har støvsuget her. Her kan jeg se, den støvsuger, vi har på Limfjordskolen, den kan jeg genstille, så altså med styrke og sådan, så ja. Og det skal støvsuge på den laveste styrke, har jeg fået at vide, så det er nu, vi er på vej til IKEA. Ja, vi er kommet en tur til Aalborg, nu er vi kommet ind i IKEA, og vi er på vej op ovenpå i sådan en kæmpe elevator. Vi skal kigge på en sofa eller sådan noget, og have noget andet, så nu skal vi bare hygge lidt i IKEA. Så har vi været en tur i IKEA, og vi har fået købt lidt sådan noget topmadrasser, sådan, ja, topmadrasser. Nu er vi kommet ned til bilen, og nu er vi på vej til Løgstør,
Og jeg har lige koblet min computer op med internetdeling fra min telefon, fordi at Michael Bach, han gik live på Facebook her klokken 4, så det er jeg ved at se nu. Så det, nu er vi på vej til Løgstør. Så kan I rigtig komme til at se min computer indvendig. Det er smukt. Og så er støvsugeren. Hey. Er det den der eller sådan noget? Der er jo ikke noget støv. Er det ikke? Ikke stærkt mig. Ja, okay. Og du har lagt godt med godt. Ja, yeah, ja. Yeah. Super. Hvad er tvivlen, det er der problemet, mand? Så har vi i hvert fald prøvet. Og nu forsøg. Så er jeg kommet ned til min efterskole, og jeg har fået, set den der livestream med Michael Bach på hans Facebook-side. Og det var en virkelig dårlig kvalitet, fordi min telefon den røg på 4 eller på 3G næsten hele livestream, så jeg skal se den igen en gang i aften, hvor det er god kvalitet. Og vi har fået støvsuget min computer. Først så prøvede vi at støvsuge den der blæser der. Og så prøvede jeg også at tænde min computer. Der sagde den stadig den der høje irriterende brummelyd derinde. Og så bagefter der, så tog vi glasset af igen, og så prøvede vi også at støvsuge de der blæser derinde. Og så prøvede jeg at tænde igen. Og så der, at jeg tændte, der kunne jeg ikke høre noget. Eller jeg kunne høre en lille bitte smule, men det var ikke ligesom det plejer. Så nu er det spændende at se i morgen. I morgen, hvor det er mandag, når jeg tænder min computer i morgen, hvor det er mandag, om den så heller ikke siger den lyd, eller om den er kommet tilbage, eller hvad fuck. Og hvis den er kommet tilbage igen, så er det godt, at vi kender en rigtig god IT-ekspert, som mor, hun arbejder sammen med på hendes arbejde og sådan noget, eller som der arbejder. Ham, som jeg prøvede VR-headset med, så er det godt, at vi kender ham, så må jeg lige få måske tage min computer med hjem i sommerferien, så han kan komme og kigge på den eller sådan så. Men jeg håber, at den ikke siger den der lyd der igen. Så, men nu er vi i hvert fald sikre på, at nu er der i hvert fald ikke noget støv ind i den. Så der var heller ikke så meget støv inden da vi støvsede, men der var lidt så. Det, men ja, nu er klokken 17:29, så der er nok ikke så lang tid til, vi skal have aftensmad. Vi skal have pizza, har jeg fået vidt, så. Det skal nok blive mega lækkert. Så har vi faktisk fået spist aftensmad nu, og det var jo sådan en købepizza, vi fik. Jamen, det var mega lækkert. Jeg fik bare sådan en med skinke, og jeg spiste hele pizzaen, så det var nu mega lækkert. Og vi har jo fået støvsuget min computer, så det er jo bare super duper lækkert. Så nu, den første gang, jeg prøvede at tænde den efter, vi havde støvsuget den, der sagde den lyden, så prøvede vi at støvsuge de der tre blæser foran. Altså dem, som der lyser rødt. Og så da jeg tændte computeren, der var der ikke sådan en høj brummen i at tænde lyd, men man kunne godt høre en lille bitte smule, men det var godt nok meget minimalt. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at lyde i morgen, hvor det er mandag. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så ja, og jeg har jo fået set den der livestream fan med Michael Bach, mens vi var på vej hernede, men jeg blev nødt til at se den igen, fordi kvaliteten var så dårlig, fordi min telefon røg på 3G. Så jeg røg ned på 360p, så blev billedet sådan helt pixeleret og træls at se på. Og, sådan, og, så, ja. Og så her på torsdag, der slutter jeg jo med at dele vlog, så
det, så på torsdag så bliver det her værelse forvandlet fra et værelse til et videostudie eller sådan noget fint. At jeg så skal jeg jo have gang i de her to store softboxes her, og så med min SmartLav Plus mikrofon og alt sådan noget der. Og godt lys og sådan noget, så det skal nok blive mega fedt. Så ja, men jeg har fået pakket alle mine ting ud. Og det fede er faktisk nu, når jeg stopper med Daily Vlog på torsdag, så skal jeg ikke slæbe denne her ekstern harddisk med frem og tilbage. Og det samme med mit batterisæt og mit kamera og sådan noget, så det bliver rigtig fedt. Så ja, men og jeg har faktisk iPad løs nu. Normalt så plejer jeg den at ligge ned i min kameratask og bare flyde der, men det gør den ikke mere, fordi vi har sat både min iPad og mit Razer tastatur, det blev sat til salg på Facebook i dag, så de to ting ligger inde på min værelse med min mor, så det ja. Det så nu må vi bare håbe der er nogen der gider at købe det. Så ja, men hvis du godt kunne lide at se med den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Men indtil da, så hej hej!